forfatter og modelbygger, og har været med til blandt andet at bygge hende her, Leila, som er en af vores hovedkarakterer. Hun er lidt tough og lidt barsk, en sådan one of the boys. Så ryger hun forbandet med et hash. Det er der, hun har så røde øjne. Hvad med at tage en lille surferpind sammen med os, bitte ven? Hvis vi starter helt fra starten af, hvordan Leila er bygget, så starter vi simpelthen med at få nogle designs fra vores designer. Så tager vi noget modellervoks og bygger hendes hoved op, præcis som hun ser ud her. Bare i ler, ud fra de tegninger, vi har. Når den lerfigur så er færdig og har fået en fin overfladestruktur og så videre, så bliver den støbt. Vi hælder hende ned i formen og venter på, at det tørrer. Efter hun er støbt ud, så kommer kæben i med tænderne. Der har siddet en person specielt og lavet tænder og kæber og tunger til hver dukke. Og så er øjnene selvfølgelig blevet bemalet. Ligesom tage fat i dem. Og så har der været nogle dygtige kostymefolk og syg også. Helt customized til hver dukke. Jeg sidder med Leilas bukser. De er lidt anderledes end de andre, fordi hun skal have lidt hofter. Så hun kommer til at ligne en pige. Der kan du se, mændene har også sådan en skjorte. Det får Leila så heller ikke. Hun optræder kun i t-shirt, så man kan se de udmærkede bryster, som Magnus er ved at lave til. Det er en gallauniform. En skudsikker vest. Og så har hun hår, selvfølgelig. Nu er jeg så i gang med at sætte hendes lille krølle her på kinden, og vi har givet hende læbestift på. Så er hun klar til at gå på sæt og blive optaget. Take two, fuck. Jeg slås med